Ja. Ja. Ligesom der er sådan noget, at jeg ønsker på rejse jorden over. Ja, ja, og det er også fedt, og du skal også bare afvise det lige med. Du skal bare huske det. Man kan godt komme til at savne sin familie og sin venner. Man skal bare have det med i sine overvejelser, det er det eneste, jeg siger. Ja. Hvis jeg havde et lidt større musikarkiv, så ville jeg spille sangen om gamle bukser, som også